vi er altså i gang. Dude. Hej så alle sammen, velkommen. I dag, jeg skal ud og kigge i skoven. Altså alt det der, ikke? Så kom med. Og jeg har cyklen på. Safety first. Se. Miljøsvin. Nå, videre. Hen. Så kan vi gå på træer. Lort. Det er sundt for kroppen. Jeg gider ikke røre ved det, kom. Her er lort. Det er også fint. Prøv at se den her lille smukke blomst. Den må man ikke røre ved. Den er giftig. Her er lort. Det er hundelort. Den er fin. Resten. Det kan være, der er biler under den. Ja. Der er ikke. Videre. Den er meget bedre. Menneskefodspor. Det er fine. Kom videre. Kæmpe kat. Den er fin. Den kan vi så kameramand med. Den er død. Væk. Hvor kan jeg have den her? Store miljøsvin. De er farlige. Og være meget majestætisk, men jeg kan ikke rigtig komme derop. Det er en fælde! Der er biler. Og edderkopper. Det er et træ. Det er et dødt træ. Det er en cykel. Det er også en cykel. Det er ikke et dødt træ. Kameramand. Jeg har fundet en knogle fra Dinosaurus rex. Det er tissemand. Bang! Jeg troede, du ikke skyder. Det er bare en pind. Siger den mig? Jeg har et handicap. Jeg er mongol. No shit. Den er knækket. Prøv at se. Videre. Prøv at se.
Det er Pegasus. Kom. Jeg tror i hvert fald, det er Pegasus, den hedder. Hvad er det i denne skov? Blomster. Puha, det er giftigt. Jeg tror ikke, at der er mere ude i den her skov. Så jeg vil altså bare sige farvel. Og tak fordi I gad os det. Så husk nu alle sammen, børn og voksne og alle de andre. Husk cykelhjem. Safety first. Og så alle sammen, husk at like, subscribe, hvis I kunne lide den her video. Vi ses næste gang.